Hej, Alexander her. Nu skal vi til første episode af The Soldier 226. Det bliver en dejlig. Hvis i første omgang skal vi kæmpe med T2'eren. Lad nu være. Og bagefter M2'eren, medium tank. Bortset fra den der, det er en stor tank. Dejlig en. Men første gang skal vi afprøve dem. Jeg har kørt i dem, så lad os komme i gang. Så I kan se, ligger jeg godt nederst. Men det er fordi jeg har en kedelig en. Men det bliver dejligt at se. Så springer vi lige det her over og kommer til, når vi skal til de store. Så er vi kommet i gang. Og jeg rører ikke noget, der lover jeg. Det kan I se hernede. Så længe det er gunpil opad, så bevæger den sig automatisk. Her bliver, hvis den er beskadiget, så kan I se det hernede. Og den her, den ved jeg ikke, om man godt kamufleret. Jeg ved godt, at vi dør hurtigt, men det er også mere eller mindre min plan. For jeg synes, den er ret kedelig, den her. Så det er simpelthen, når jeg får ordnet og kommer i gang med den anden. Så endelig videre. Så nu skal vi til at kæmpe med dem. Hej, mand. Ikke lyd på, så skal jeg lige have fat i en venner først, inden jeg kan fikse det. Det springer vi lige over. Så skal vi i gang igen. Der er der kommet flasher på. Sigte. Det er helt simpelthen. Moin. Langsomme snegl. Og vi kører den her vej over. Jeg lærer bare ham køre først. Så er jeg mere sikkerhed. Oh shit. For dem. Oh fuck. Der skal den ikke noget. Au. Det gjorde ondt, det der. Videre til næste. Sidste for i dag. Så stopper jeg med mine optagelser. Øjeblik. Jeg skal lige se. Jeg ved ikke lige, hvor lang tid jeg har optaget, så... Jeg har masser af tid nu. Så lad os komme i gang. Jeg taber rigtig tit, hvad det angår. Jeg er ikke så god til det.
Der er nogen, der er rigtig gode til. De overlever bare hele tiden. Fuck, det er nogen, der er gode våben, mand. God. Wow, hey, jeg får en yndlings. Jeg kan ikke se min tank. Nå. Sjov ved siden. Og jeg sender først den her til en. Jeg skal vise den her ind til en af mine venner, så det bliver rigtig sjovt. Lille smule lag, det må jeg leve med. Ups. Bak. Så er vi kørt. Ej. Det kunne have gået galt, det der. Nu skal vi spille Stuntman. Nej, lad mig spille Stuntman. Nej, ikke alligevel. Til angreb. Wow. Det var en, der skadte mig der. Nå, vi gider ikke stå her så meget. Vi går bare igennem alt det her pis. Jeg har ingen respekt. Do it, kill, yay! Nogle gange er jeg lige nødt til at tjekke. Jeg skal snart slutte for i dag. Shit. Wow. Det var det for i dag. Ses næste gang. Salutater!